velkommen til min video. I dag skal du se mig spise den her. Jeg er faktisk en ven, der har givet mig den her i skolen. Så du bare lige farvel ting, ja. Så skal vi prøve at smage dem. Jeg bliver syg, sur eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Og bare som I ved, det her er den her farve, en yndlingsfarve. Ej, stop, det er ikke den der farve. Ikke den farve. Bare den her. Smag den. Klar. Den med punch. Ja. Kunne man faktisk meget godt. Men skal vi lige se, hvordan man laver den her minifigur. Den her minifigur, det er jo den her minifigur. Man bruger sådan en her. Man kan bruge den som man kan. Så mangler man den her. Man bruger, og du ved nok godt, hvad det her det er. Hende her. Men her, det putter man, ja det ved jeg jo, det ved alle ved. Og tager man den her på en ting, og putter her, man kan bruge den som TV-woman, TV-mand, TV-alt. Så putter man. Og så er der lige 4 studs på alle sammen. Så har man den her, ja. Og bare den video. Jeg er ikke sur længere. Jeg skulle helt sikkert prøve den her for en julekalender. Der er også andre ting, ikke kun den her ting. De smager mega godt, og de varer. Og de varer ikke så lang tid med at spise, ikke? Og det ved jeg jo. Det ved jeg jo en sure mener. Hvad sker der med min hjerne hele tiden? Det er hele tiden det der lort, der sker. Altså, kamera er sådan en plunge, man. Skibbidi toilet. Skibbidi dop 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 skibbidi dop dop ni. Ja, fuck. Ja. Jeg skal også vise jer den her, jeg har bygget. Den her, den skal jeg husk at like og subscribe. Og det skal jeg altså. Jeg har 0 følgere. Kun 1. Tag alle jer, der kommer til at se den her video. Subscribe og like. Jeg mener det. Så gør det. Jeg mener det. Det her er en bruger jeg dem her til.
Og hovedet har jeg brugt. Så hernede har jeg brugt den her. Hej Linus. Hej. What are you doing? Jeg er i gang med at lave en video. Nå ja, for jeg skal lige til at spørge, hvem snakker du lige med? Jeg troede, du havde en ven på besøg. Nej. Nej. Jeg er i gang med at spise. Jeg går også lige og tisser. Og det er hurtigt. Eller sådan, jeg tror godt, I ved min yndlingsfarve. Min yndlingsfarve, ja. Det ved jeg, tror jeg nok godt, I ved. Nok den her. Min yndlingsfarve. Men prøv at skrive, hvad jeres yndlingsfarver er i comments. Ellers vil jeg sige hej hej, vi ses i næste video.